Odderen var i slutningen af 1950'erne udbredt i det meste af Danmark, med undtagelse af blandt andet Bornholm, Samsø og Læsø. En undersøgelse i 1960 viste, at den danske stand brød rask tilbage, og der sang en meget tid. Siden er det sådan, hvor åren lever stille. 2007 faldt i andre analyser og prøver af, men der også stadig findes odder i Vestjylland. Odderen lever især af fisk som abbor, ål, karpe og ålekvabber. Fisk i størrelsen 10-15 cm foretrækkes. De foretrukne ål er dog en smule længere. Frøer kan også udgøre en del af føden, og indimellem tager odderen også pattedyr, fugle og krebsdyr. Odderen lever i tilknytning til både stillestående og rindende vand, salt og ferskvand. Uforstyrrede vandløb, søer, moser og fjordområder med gode skjulemuligheder i form af vegetation er oplagte levesteder. Da odderen er nataktiv, opholder den sig om dagen i en hule i brinken under trærødder eller under buske. Både hanner og hunner har deres territorium, men hannens er større end hundens og kan strække sig over mere end 10 km vandløb. Kun i parringstiden færdes hannen og hunden sammen. De fleste unger bliver født om sommeren eller i efteråret, selvom odderen kan føde unger på alle tidspunkter af året. Et kuld på 2-3 unger fødes, når hunden har været drægtig i ca. 60 dage. Ungerne er 1 år gamle, før de kan klare sig selv. For at odderen yngler, skal der i dens territorium være skjul eller fristeder i form af rørskov, krat eller anden bevoksning. Der skal også være ringe menneskelig aktivitet, det vil sige et minimum af færdsel, lystfiskeri og jagt. Findes der tilstrækkeligt skjul, er odderen mere tolerant over for menneskelige forstyrrelser. Sumpbævere lever i og nær vand,
og holder til ved vandløb, søer, åer og damme. Selvom de oftest findes ved ferskvand, er der også fundet nogle ved både brak og saltvand. Sumpbæver lever oftest i par, men hvis der er mange i de bedste områder, kan det give indtryk af en koloni. Sumpbæver graver komplekse gangsystemer i rør og diger, men må også grave af den samme ort, der anlægger overfladerede i bevogningen eller på lavt vand. Parring sker hele året rundt, da hunden kommer i brunst hver 24. til 26. dag. Hunden er drægtig i ca. 130 dage og nedkommer med et kuld på 2-9 unger. Digevorterne sidder på siden af kroppen, så ungerne kan dige, mens de svømmer. Efter 5-7 uger vendes ungerne fra og lever af plantemateriale. Sumpbæver bliver typisk kønsmodne efter ca. 8 måneder, men kan allerede blive kønsmodne fra 4 måneders alderen. I naturen bliver sumpbæver sjældent mere end 3 år, mens de i fangenskab kan blive op til 6-7 år. Vaskebjørnen stammer fra Nord- og Mellemamerika. I løbet af 1900-tallet er der i Tyskland udsat et mindre antal vaskebjørne, ligesom der også er undsluppet en del fra pelsfarme. Herfra har arten spredt sig til store dele af Europa. I Danmark er vaskebjørne set flere steder. Arten betegnes foreløbig som sjælden i Danmark. Danske vaskebjørne menes hovedsageligt at være af dyr, der er sluppet fri fra dyrehold. Vaskebjørne kan der også indvandre fra Tyskland, hvor arten er ved at etablere sig. Vaskebjørnens foretrukne leveområder er løvskov i nærheden af vand, særligt områder med gamle hule træer. Arten er dog meget tilpasningsdygtig og kan leve mange steder, f.eks. dyrkede områder og byområder. Huletræer, huller i jorden eller kvasbunker benyttes både som opholdssteder om dagen og under vintersøvnen. I Nordamerika finder man også vaskebjørn i lader og på lofter. Vaskebjørnen er nataktiv og kan både klatre og svømme. En stor del af føden søges i vand. Netop derfor antages den at kunne være en konkurrent til hjemmehørende mårdyr. Hanner og hunner lever hver for sig og færdes kun sammen i parringstiden. Hunden danner sammen med sine unger små familiegrupper. Parringen finder sted i februar til marts. Hunden er drægtig i cirka 2 måneder og føder et kuld på 3-6 unger i april til maj. Vaskebjørnen får kun et kuld unger om året. Når ungerne er 6-7 måneder gamle, kan de klare sig selv. Vaskebjørnen er altædende og finder sin føde både i træerne, på jorden og på lavt vand. Føden består blandt andet af fisk, padder, krybdyr, krebs, muslinger, insekter, fugle og fugleæg, små pattedyr samt plantekost, ådsler og husholdningsaffald.